Okay, vores teammate han er cracked. Okay, jeg bliver ramt. Der er 2 midlane over mod det A-side. En er ramt. 140 timer. Gutter, Okay, han det er sejren af hjemme. Han har allerede diamant til Hydra. Oh shit, man. Jeg sagde jo P90 er cracked. Giv mig ace. Giv mig ace. Jeg fik... Jeg skulle bare have... Du fik seriøst ace. Klippet det. Ja, jeg har klippet det. Du har 10 skud. Malte, du har... Mere end nok. Så jeg behøver ikke engang at bruge. Du er vores teammate. Det skider mig bare, mand. Jeg kunne ikke se dit navn. Jeg havde været nummer 1 på modstandernes hold. De har combined 5 kills. Det havde jeg Det havde jeg også. Jeg kommer bagfra. Flash. Jeg har virkelig lyst til at kaste en nade hen mod Malte. Og det gør du ikke imod mig. Det er lige præcis derfor, jeg ville gøre det. Der var ingen flash, du troede på den. Jeg ved ikke engang, om du selv troede, det var en flash. Jeg troede faktisk, det var en flash. Fucking idiot, mand. Bag ved kæresten. Nu, mand. Ramt en eller anden. Det var derfor, jeg sad og trænede recoil. Jeg har ikke haft det fuse til hele kampen. Og jeg er heller ikke gået af nu. Malte, pas på. Oh shit. David, du er gået lige forbi en. Hvordan fanden har han ikke skudt dig, og du ikke skudt ham? Det er nummer 2 ace. Nummer 2 ace. Der var han. No way. Hold kæft, det er nemt. Jeg er klar på, at der bare kommer en bagfra og prøver at pække den op i røven på ham. Han er på, ja. Men det er det hvad? Nej, hvad? Fair nok. David, jeg er så meget bedre end dig. Prøv at se, 11 større mere end dig. Ham der lille, han er fandme også dum. Jeg er enig. Lille er faktisk også lidt retarderet. Lille er fucking flækker. Men alligevel ligger han ikke engang øverst, altså. Nej, men han er over ham der... Jesus der. Ja. Det er reserve Jesus, det er ikke Jesus. Nej, vel, jeg er indendørs. Nej, ikke den anden blå væk. Der. Kan vi tabe? Er det muligt? Nej, er svaret. Ja. Ja, godt få os til at tabe. Skal vi bare rush B? Altid. Du kender Strand. Det er også den eneste site, jeg kender. Easy win. Jeg vil ikke lide, med det. Den er lækker. Nu har jeg 2 af dem. Det er dust. Jeg godt. Er 8. Altså, den der revolver, den er røv, altså. Ej, den er fucking vild. Jeg har slet ikke tid til at stå og vente på, at den skyder. Jeg kunne nå at få mig en familie imellem. Hold kæft. Du er hurtig. Jeg bliver sur på... Jeg bliver sur på Bjarke, hvis ikke han... han er over ved Anna i dag. Hvis ikke han laver vores kit-aflevering. Men du laver den ikke. Nej, Bjarke han er over ved Anna, jeg sidder og spiller CS. Jeg har lige fået fucking double... Det er ikke fordi han sådan... Det var fucking lidt no-scope, det der. Det er ikke fordi han sådan udvider jordens befolkning eller sådan noget. Videre Han er jorden. god for jorden. Hvad Du tror sidder du, bare og man river laver? den af. Au. Hej team. Hej, Jim. Hold nu din kæft. Go Rush B. Se, han er enig. Go Rush B. Prøv at se, han er dobbelt enig, det er crazy. Jeg har burritoer. Det er not good. Bare se mig. Burritos. Der er ikke nogen, der holder mig. David. Shit. Han griefer. Rapporter. Det er fordi, jeg ikke havde P90, det er alt, jeg siger. Okay. Au. Og drengen, det er derfor, man køber shield hver runde. Husk det. Hvorfor lægger vi et spil som holy shit, man? Alt lyd stopper lige, så går jeg ud på langt, og så ser jeg bare en mand, der flyver. Så tænker jeg, nej, der er noget helt galt. Det er mega lød. Nej, og så står der en til højre. Han er gay. Og nu har min AK. Der er en der. Hvad laver du? Flot AK, Jeppe. Jo. Jo, tak. Nej, bare helvede, mand. Han døde ikke. Og hvad er det for noget disgusting ass? 5 AK's, det kan vi ikke have. Det bliver nødt til at være lidt mere varieret. Blok på din fucking hand. Jeg har bomben. Jeg ved ikke, om det er en god idé. Så vi flasher her. Dreng, det stretch der, og så løber vi ned midtland. Kom nu. Og så flasher jeg igen. Ja. Okay, jeg blev lige one-tappet. I går ikke short, det er mega dumt. En eller anden flash over her. Flash over. Flash. Men han må være så hvid, at han aldrig nogensinde kan se igen. Ham der lille, han laver, han er sygt dum. Det sidste kommer fra sjovt af. Nej, han var sjovt. Hvem er min knap til at snakke den af? Min er G5. Au, ham der Sendex, han er mega pis. Du er Enig. Du er så enig. så fucking gay at høre på. Han bliver outdueled hver runde. Nå ja, Malte. Tag duellen. Skulle ikke med det AK, hvad snakker du om? Hvis jeg havde haft P90, så havde jeg købt det. Men jeg gror bare nogle større nu. Hold lidt, du gik lige forbi en video.
Nu er de forbi ham, inde i smoken. Hvad fuck laver vores teammate? Jeg ved ikke, hvad. Hvor er der bomben, dreng? Han vidste... Han bliver... Nej, han killstealer den der dumme fucking killing. Du havde mig ikke. Ja, det var det, jeg sagde, mand. Han kom short. Mand. Jeg lykker. Med bum. Med bomben. Det er genialt. Dreng, det er derfor, man skal købe shield. Jeg siger det til jer hele tiden. Altså. Au! Okay. Hvorfor holder du mig ikke for helvede da? David, der er en på side. Nu har jeg dræbt ham. Ja. Boing, boing. Boing. David, prøv lige at se. Flyt dig, flyt dig. Du skulle flytte dig. Oh shit, mand! Jeg vil blive aced, boys. Kan vi blive aced? Hold kæft, det er stretch, det her, dreng. Fucking hell, han knifer mig i numsen, altså. Fuck. Drenge, jeg har på fornemmelsen, at vi skal stoppe med at pushe så meget. Hvad fuck så du? Det var et hoved! Ah, shit! Jeg sagde, der kom en bag dig. Nå, Jeg har gået dansk og dummeren. Du ved, hvor vild Nova den er. Den er seriøst på niveau med P90. kom vi rusher. Det har virket alle de andre gange. Undtagen de gange, hvor det ikke har virket. Jeg var ikke klar på ham der. Jeg var klar på ham der. Vi spawner. Fordi jeg har en autoshot. Så er det mig. Malte! Jeg forstår ham ikke. Jamen, han er Hvordan crack, jeg ved det. outdueler han alle hver gang? Nå, så dum. Og for fanden da, Malte, du kan claim en 2023 medal. Display this Vi kan ikke Så tabe. længe vi ikke spiller Office, 10 ud af så er jeg 10 glad. Mirage. Mirage! Det var bare party in the club. Ah, du er gay, du købt. Oh shit, det var crazy! Var der nogen, der... Det var sådan noget, man skulle have klippet. Men Batman, you are crazy. Nej. Åh. Vi bliver reddet af random stalt, jeg siger. Ja. Jeg fik et knife kill, det var fedt. Under. Hvad det se her? Bare prefire. Hvorfor prefire du ikke? Jeg tror han stod nede i hjørnet, men han stod ikke nede i hjørnet. Det er fucking Pablo Escobar. Han er under. Jeg har callet den, han er under. Nej, mand. Nej! Jeg callede den ind der, og I tabte begge to til ham. Og jeg havde en nade. No scope. Jeg har ikke no scope ham. En short. Bro, jeg har allerede været B, og jeg har dræbt flere mennesker, end I har. Jeg dræbte 3 med headshot og R8, og den ene, det var igennem en fucking væg. R8 er bare bedste sniper i spillet. Ah. Ja, du tager den der. Nej, nu skal jeg lige se. De smukker ud. Der er nogen, der smukker af. Prøv at se! Okay. Et skud tog det igennem fucking den her kasse her. Okay, men der var lige en fra deres hold, der reddede dig fra at dø. Jeg var rimelig meget i gang med at skyde dig i baghovedet med en R8, og så kom man og skød mig.